Så Karnap templet vi er kommet til nu. Her er Karnap. Der Besuch von Amun an seiner Frau Mut und Luxor gemacht. So Amun war wie ein Regent, Karnap wie ein Regent von Amun. Luxor war die Hvis man i ældre dansk hjernealder var begyndt at bygge noget i Danmark, så var det ved at være færdigt nu. Det er spandet af tid. Det begyndte i gamle rige og sluttede efter Kristi fødsel. Det er jo bygget ligesom de andre, som de kinesiske æsker, og det vil sige, at de kommer jo ind i den nye del af det. Der havde en løs ende ude fra Kaluxa-templet, og det var den der med Amenofis og hans solkult og alt det der. Da Amenofis den tredje var blevet myrdet, og så hans søn Akhenaton, da han var blevet myrdet, så skulle der være en eftersøgning. Han Akhenaton havde jo ikke nogen sønner af sin rigtige dronning i Batati, men stentag.
Og der, hvor der er forskel på de to søjler, kan I se deroppe, og derhen, og derhen. Der har man udnyttet det til at tage alt det, der er og det er det, vi har gjort, der regner deroppe. Tale som kibler, så det er den naturlige ærkonstruktion. Når bare vi skal opgive det bedste, det er det, vi skal slå et stykke godt, så det er ikke bare, vi har lovet den fornede, og så bliver det lige. Der på i jeres fantasi. Jeg synes, det er hovedløst. 1188 tons ville den have vejet. Det var lavet på den tid, hvor man havde jern i okay. Men man vidste ikke, hvad jern kunne bruges til. Man brugte det til fine ting, smykker og sådan noget. Og så var man så småt begyndt at lave knive. Ikke her, men musititterne. Man brugte, da man lavede de her obelisker, den stenart, der hedder diorit, og så kobbermejsler. Vi ved ikke, hvor mange tusind kobbermejsler, der er blevet slivet og smeltet op, og rækket og smeltet op, for at kunne lave det. Vi ved bare, at det er det. Og når den så skulle poleres, så tændte man på den direkte på stenen, og så sluttede man det sådan voldt. Altså pludselig, så det virkelig flammet, så springer stenen, og så står man, så kan man den hjælpe af diorit. Ved I hvad, det kan man også. Jeg fik en gang der er godt 1000 år tilbage, og det er jo vækstgangspolitik. Så yes, vi har kendt det. Man mener... Når jeg har fået min kasse, så går vi hen til det allerhelligste, som er den lige fremme her. Ja. Det kan være, at de andre møder sig inde i kongen. Det er det.